Hej, jeg hedder Jeanette Kåre og kommer fra Reklamebureauet Weltklasse. Vi har været med, mens frysehuset her er kommet op at stå, og noget af det, vi jo ser på i dag, det er, at ikke to snifnuk er ens. De er perfekt designet af naturen, og vi har taget udgangspunkt i det design netop for at tviste det en lille smule, få de skæve vinkler ind, for det unikke og det innovative, med til at skabe det her visuelle element i designet. Frysehuset, det er et samlingssted for alle mulige forskellige initiativer, hvor der er nytænkning, der er kant. Og det er også derfor, at det her snifnuk for os er blevet brudt en lille smule, sådan så der også er oplagt til at kunne tænke noget fri fantasi. I snifnukkets midtpunkt, der deler der sig masser af forgreninger ud. Og det er egentlig, overført eksempel på, at der er masser af forgreninger af initiativer, af kant og af inspirationer, af gejst og af andre foreninger, der kan komme ind her og arbejde i huset. Vi kan rigtig godt lide, at vi har det her samlingspunkt, hvor tingene så kan fordele sig ud over. Så den her innovative tænkning rent faktisk kommer ind, og der bliver skabt rum for, at der kan være plads til mange og mange forskellige typer. Det gør sådan et hus her, som frysehuset, til et helt specielt hus, som er noget helt særligt.